Og vi siger velkommen til Dr. Holidays trompetkursus, del 1. Ja, goddag. Det er så Dr. Holiday. Jeg vil da lige fortælle lidt om det her, hvad vi skal. Jeg har fået den her opgavebeskrivelse jo ikke op, og jeg skal lave et, jeg vil sige temmelig uførligt beskrivelse af et meget simpelt spring. Men altså, vi skal jo til det, så jeg vil da gå i gang. Og jeg har jo den her klasse her, det er en 5. B, der er omkring de 24 elever. Jeg har haft dem før, de er pisse-irriterende. Men springe, det skal de. Og jeg skal nok lære dem det skal jeg nok. Altså, heldigvis er jeg meget veluddannet. Altså, jeg har jo lige gennemgået et trompetbasisk springsikkerhedskompendie her, hvor jeg bestod med ikke mindre end 2 fejl. Så hvis der er nogen, der ligesom ved, hvordan man... nej. Det er idrætswag her. Jeg tænker først, jeg vil sige, at de skal bare løbe der i baget, og så lige få klædt op en gang, og så de kan blive klar til at komme ind og hoppe. Og så pifter jeg lidt i fløjten jo, og så viser jeg lige det der. Så man kan gøre sådan, ligesom du selv gør, smækker nogle gange lige, så det kommer op på væggen der jo. Så det er kraftedeme smart, altså det er nye. Så kan de se, hvad de skal, og så skal vi ellers bare i gang jo. Så skal de bare op og stå lidt på hænder. Selv, for jeg har tænkt mig der i samme sekund, mens de står der med hænderne på hovedet, eller på gulvet, så vil jeg lige løbe ind i halv 2, lige hente nogle idrætsting, eller nogle bolder, noget værk, hvad jeg nu kunne finde på, hvad vi lige skulle bruge. Det kunne for eksempel være, hvad kunne man gøre med? Jamen, jeg kunne da skyde en bold efter dem, så de kan fucking lære at lande på benene. Jeg tror nok lige, at det vil du også gøre, hvis jeg tyrer sådan en bold efter dig. Jo, det vil du, det er jeg da helt sikker på. Men altså, Smegård, du ved, jeg er udmærket godt er kompetent til at viderelære diverse springteknikker. Så det er jeg slet ikke nervøs for, at det nok skal blive godt. Men i hvert fald, så når de har stået på hænder, så vil jeg da lave banen. Og så kan de jo bare hoppe rundt der jo. Så det var egentlig det herfra, men nu er det præcis som du ser ud. Så vil jeg gøre ligesom malerne og smut. Kan du ikke med det?